Dansk Folkeparti. Det startede i 1995, hvor Pia Kjærsgaard startede partiet som leder. Det udspringer af Fremskridtspartiet og er kendt for sine meget markante holdninger i forhold til indvandrere. Det var i starten støtteparti for VK-regeringen, men det er nu blevet det tredje største parti i Folketinget. Politik. Det har ingen officiel ideologi, men den mærkes af, at de gerne vil hjælpe ældre og de lavtlønnede i samfundet. Derudover har de en stram flygtninge- og indvandrerpolitik. De vil faktisk gerne sætte totalt stop for indvandringen, grundet frygt for dannelse af ghetto og parallelsamfund. Velstaten skal bevares, og så har de overtaget mange af Socialdemokratiets holdninger på velfærdsområdet. De støttede 100% krigen i Irak, og de er store tilhængere af NATO og mener, at Danmark bør støtte USA. Dog er de meget kritiske over for EU, da de mener, det er vigtigt at bevare Danmark som selvstændig nationalstat med egen valuta. Mange af deres vælgere er tidligere socialdemokrater, men de har også almindelige arbejdere og ofte lavtlønnede som vælgere. Det er primært mænd, men der er også rigtig mange pensionister, og så er det mange med en kort uddannelse, der vælger at stemme på DF. Det er landets største arbejderparti. Indflydelsesmæssigt hører det til de mellemstore partier, og toppolitikere for DF regnes for at være nogle af landets mest magtfulde personer.